Motivation, det er noget sjovt noget, og det er der skrevet rigtig meget om. Jeg har lavet min egen lille teori, den kalder jeg motivation over tid, og den vil jeg gerne fortælle om, hvad det handler om. Og historien den starter faktisk her med det her trommesæt. Altså ikke lige det her trommesæt, men faktisk på det her sted, da jeg var dreng, da jeg var 7 år, der startede jeg med at spille trommen og gå til trommen, og det gjorde jeg i 5-6 år og sådan noget. Jeg blev faktisk ret skrap til det, og jeg var draget af aktiviteten, og det var fordi jeg synes det var sjovt. Så derved i denne her video, der jeg forklarer den her teori, jeg har lavet, som hedder, hvad motiveres vi af over tid? Fordi jeg har snakket med rigtig mange frivillige i foreninger, og min påstand er, at der er forskel på, hvordan vi motiveres i forhold til, hvor lang tid vi har været i en bestemt forening eller en bestemt gruppe på en bestemt arbejdsplads. Og det bør vi tage hensyn til, især når vi er de gamle, som ikke kan huske, hvad det var, der motiverede os oprindeligt. Lad os lige prøve at stikke næsen udenfor her. Jeg startede jo altså med at spille trommen. Så det første, som aktiverer en, hvis man ser på et tidsaspekt, det er aktiviteten. Jeg tænkte, det er sjovt. Det var ikke sådan, at jeg gik til trommen, fordi jeg kendte nogle af de andre. Det var noget, jeg gjorde ned på skolen. For det ikke skal være løgn, så startede jeg faktisk også til fodbold samtidig. Og det gjorde jeg herovre bagved. Der spillede de nemlig fodbold i Måle Boldklub. Og der gik jeg også, men det gjorde jeg meget kort tid, fordi det var jeg rigtig dårligt til. Og jeg fandt ud af, at det var ikke en motiverende aktivitet for mig, fordi jeg tror, jeg stod mest i vejen. Så jeg var der vist kun et par gange. Tromme var jeg god til. Efter noget tid, så bliver man måske motiveret af noget andet. Eksempelvis her, min påstand er, at man over tid begynder at blive mere motiveret af præstationen i det, man laver. Altså det at blive god til noget. Ikke bare at gøre det, men at kunne gøre det ordentligt og kunne vise andre, at det man er dygtig til. Og jeg startede til badminton kort efter tromme, og det gjorde jeg for, at det ikke skal være løgn. Hen bag de der træer i en hal, der ligger derovre. Det blev jeg faktisk så skrap til, så jeg for nylig snakkede med nogen, der kunne huske, og sagde, at du var da sådan en, der var ret god til badminton. Og det var jeg faktisk. I hvert fald rimeligt. Det gik jeg til indtil jeg var 11, tror jeg, og synes også, det var sjovt. Det interessante var, at det var ikke sådan noget, der byggede meget relationer. Det gjorde det lidt, men det var stadig præstationen, der var sjov. Og til sidst, når man havde vundet det hele, og man ikke gad at være sådan en, der stod op kl. 5 om morgenen på super lille plan, så var det ikke sådan rigtig sjovt mere. Og det bringer mig til næste skridt, nemlig relationer. Og læg mærke til, at det er meget svært at se på den her tegning her. Men der er nogle forskellige farver, og relationer fylder helt klart mest, fordi jeg tror, at det at være motiveret af de relationer, som er i den gruppe, man er i, det tror jeg er en rigtig, rigtig stærk motivationsfaktor. Jeg tror, det betyder meget, de mennesker, man ser, hvis man ellers ser dem ordentligt, og hvis det er en gruppe, hvor man snakker med dem. Jeg tror, det er så stort. Jeg har skrevet den her bog, der hedder Gode Relationer, kræver mere end kaffe, og hele konceptet i den bog er faktisk at beskrive, hvad er det, der sker, hvordan fordrer man gode relationer. For det sker ikke af sig selv, det sker ikke af, at man går til fodbold, det sker ikke af, at man kommer i en eller anden gruppe eller på en arbejdsplads. Så der er noget, der gør det, men jo længere tid man har været i en gruppe, jo større er sandsynligheden for, at man bliver fastholdt til gruppen på grund af de relationer, man har til de andre mennesker i gruppen. Og det er selvfølgelig rigtig interessant. Når man har så været i gruppen i længere tid endnu, så vil jeg mene, at nogen bliver motiveret af det, som jeg her vil kalde identitet. Det vil sige, at man begynder faktisk at identificere sig med gruppen. Og jeg startede til FDF som 11-årig, og jeg stoppede kort efter til tromme og badminton, fordi det synes jeg var sjovt. Og der fik jeg meget hurtigt meget dybe relationer. Og i FDF der har man sådan en skjorte med skjold på, det er sådan en uniform, som mange synes virker sådan næsten lidt intimiderende. Altså ikke dem, der går til FDF, men dem udenfor. Så pludselig bliver det en del af ens identitet. Der er også nogen, der har en anden identitet. Det kunne være sådan en fodboldtrøje her. Det har du måske også. Det er der i hvert fald mange, som tænder meget på. Og i mange grupper, der er identiteten, det er en ret stor del af det at føle sig som en del af gruppen. Og det kan faktisk i sig selv være det, der holder ind til gruppen. Jeg oplever i FDF mange tidligere FDF'er eller gamle FDF'er, når man så siger til dem, at man er FDF'er, så siger de, nå, det er jeg også. Og så viser det så, når man snakker med dem, at de er stoppet i FDF, da de var 20 eller 18, og nu er de 74. Men de opfatter sig stadig som FDF'er. Så identitet kan være meget stærkt i en gruppe,
men det er også noget, der kan være med til at holde andre væk fra gruppen. For når man står udenfor og kigger ind, så kan det være sværere at blive en del af sådan en gruppe og identificere sig med. Så det tror jeg er vigtigt, man er opmærksom på. Og selv hvis man er sådan en gruppe, som har en kraftig og tydelig identitet, som kan stride på andre. Det kunne eksempelvis være netop FDF, sådan nogle spejdernål. Det kunne også være kirken, hvis man tænker på den lokale kirke. Det er der mange, som også føler sig lidt ramt af. Se, nu er vi nået ned til det her tingsted. Det har jeg været med til at bygge sammen med en masse andre. Og det bringer mig nemlig til den næste pind, som er det, der hedder ansvar. Og ansvar er sjovt, fordi det er noget af det sidste, der kommer. Noget af det sidste, vi bliver motiveret af. Og det kan være virkelig, virkelig stærkt. Og dem, der har bygget det her, det er altså bygget af frivillige, og nogen har brugt 400-500 timer, og jeg tror, der er brugt 2.500 timer med frivillig arbejdskraft på at bygge det her. Det er ret interessant. Så ansvar er en meget stærk motivationsfaktor. Noget så simpelt som at bede folk om at hjælpe med at lave kaffe, er der faktisk mange, som gerne vil, og som synes er interessant. Så samlet set, så skal du være opmærksom på, hvad er det for nogle folk, der er i den gruppe, du skal facilitere. Typisk vil det være sådan, at de nye i gruppen, altså ikke de yngste, men dem, der senest er kommet til gruppen, vil være motiveret af aktivitet og præstation. Dem, der har været der længe, vil være motiveret af relationer, og de gamle vil i højere grad være motiveret af identitet og ansvar. Så det skal du være særlig opmærksom på. Så er der nogen, der siger, hvad med belønning og ting og sager? Det er i virkeligheden en helt anden parameter. Altså det er jo de basale motivationsbehov, som Maslow og Hertzberg og sådan noget, de kalder det. Så det her det er sådan mere de overliggende motivationsbehov. Det, man skal være opmærksom på, det er det, jeg skriver her, det er, husker vi gamle, de nye. Altså, hvis du er i en forening, en gruppe, en arbejdsplads, hvor de alle sammen er relativt gamle, altså har været der længe, og svært ved at tiltrække nye, så er det formentlig, fordi I bliver motiveret af noget andet, at det er dem heroppe vil gøre.